Ja, det gør jeg, og grunden til det er, at det gør, at jeg kan følge med i, hvad der sker rundt i verden hos mine venner og sådan noget. Ja, jeg føler mig lidt afhængig af at være på sociale medier, fordi at det er der, du har kontakt med alle dine venner. Og grunden til det er vel nok dine venner kontakter hende. Lidt. Jeg føler, at jeg skal på hver dag. Ja, jeg føler mig faktisk ret afhængig af det, fordi at jeg kan ikke sådan gå 5 minutter uden at tjekke mine apps og alt det der. Så ja, jeg er afhængig af det. Altså jeg føler mig lidt afhængig, fordi jeg gerne vil holde kontakt med mine venner og sådan. Grunden kan være til det er, at man kan have kontakt med folk, der bor langt væk. Og jeg synes, det er en god måde, men det kan blive alt for meget, hvis du tænker på at spille Facebook-spil og sådan noget. Det går ikke. Så bliver det mærkeligt socialt medie med andet. Jeg tror ikke rigtig, det er en selvfølge, altså jeg er ikke så afhængig af det. Ja, jeg vil gerne følge mine venner længere. Jeg tror, det er en selvfølge. Det har været en vane i så lang tid, og nu kan du ikke sådan, ligesom blive slippe på det, fordi det er noget, der påvirker din hverdag, og det er noget, der er i din hverdag. Det er et selvfølge for mig. Fordi at det er jeg bare. Det er bare sådan, jeg er. Jeg kan godt lide at være på det. Ja, det er bare ligesom rutine. Jeg skal altid være på. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Altså, grunden til, at jeg er på, det er fordi, at jeg føler, at det er en god og spændende måde at lære nye mennesker på. Det betyder rigtig meget, fordi så føler jeg mig ikke rigtig sådan udenfor, fordi jeg ligesom kan være med til sådan nogle samtaler og sådan noget. Det betyder en del, altså. Hvis ikke jeg var på de sociale medier, så ville jeg røvføde mig hver dag. Ikke så meget. Jeg er ikke så meget på de sociale medier. Altså det betyder meget for mig, så kan jeg følge med i sådan, hvad mine venner laver, og og de kan se, hvad jeg laver. Og så ja, så det er sådan en måde, man bliver bekræftet på, synes jeg. Det betyder en del, fordi jeg godt kan lide at holde kontakten, selvom jeg ikke er sammen med mine venner. Det betyder en smule, ikke også? Men det er ikke sådan, at jeg ikke kan gå en dag uden at være på. De påvirker mig så. Det ved jeg ikke. Ærligt så ved jeg det ikke, hvordan de påvirker min hverdag. Det gør vel, at jeg er lidt mere asocial, hvis jeg ikke er på de sociale medier. Altså, nej, når jeg er med mine venner, så er de tit på, jeg er ikke på. Det gør det faktisk. Ja, det påvirker stadig, fordi hvis jeg har min mobil frem på bordet, og nogen skriver til mig, så vil jeg svare hurtigst muligt. Men nogle gange så kan det være svært, hvis nu jeg også vil følge med i timen. Så det er sådan lidt halvt om halvt. Så ja, jeg prøver i hvert fald at følge med, og ikke sådan tjekke dem. Så nogle gange så propper jeg den bare ned i tasken. Det påvirker sådan, at jeg ikke er altid 100% opmærksom på, hvad de siger, fordi jeg også er på mobilen. Det kan gøre mig meget asocial, tror jeg, hvis jeg kommer til at have en meget dyb samtale med en anden person, og glemmer ligesom, at jeg er et andet sted. Altså fordelen er jo, at man kan følge med. Og jeg kan kommunikere med mine venner. Ulemperne er nok, at man bruger alt for meget tid på det. Og man bliver sådan lidt asocial. Og når man sidder i en gruppe venner, så sidder alle bare på deres mobiler, så er der ikke rigtig nogen, der kommunikerer. Ulemper. Du bliver asocial. Du har ikke tid til din familie. Eller sådan umiddelbart alt muligt andet, når du er på de sociale medier. Og hvis du sidder for længe med din mobil eller på din computer, så får du mobil. Og fordel. Du har kontakt med folk, som måske bor langt væk, og du har muligheden for at dele ting med andre, som du ikke kan dele, når I er sammen. Jeg ved ikke, hvad det er.
Altså, fordel er sådan, at man kan se, hvad hinanden laver og sådan noget, og man kan... Det ved jeg ikke. Men ulempen er i hvert fald, at man er mindre social, altså sådan med sine venner. Hvis jeg nu er sammen med mine venner, så oplever jeg tit, hvor vennerne bare sidder på mobilen, og vi snakker slet ikke til hinanden eller noget. Så det er mere sådan, ja. Fordelen er kontakt, spil, og jeg kan kun komme 2 fordele til sociale medier. Og ulemper, det vil jeg sige, er, at man kan blive afhængig af det, og man ligesom glemmer den virkelige kontakt til verden. Ikke? Det har jo ulemper ved. Jeg synes ikke, det er styret af de sociale medier. Jeg kan sagtens undvære det. Men jeg tror, der er mange, der føler sig styret af de sociale medier. Fordi at det er der, de har kontakten, og det er der, de... Hvad hedder det? Det er der, de socialiserer sig, men de socialiserer sig online. Nej, det vil jeg ikke. Jamen, det er det, som jeg sagde før, så man kan følge med i, hvad der sker i verden, og du kan se ens venner og bekendte og sådan noget. Så det er nemt og hurtigt. Fordi det er hurtigt, det er nemt, og det er noget, de fleste kan finde ud af. Fordi man sådan lægger mange ting ud, og vi følger med i hinandens liv. Fordi jeg tror, at folk godt kan lide at holde kontakt med hinanden.